Jeg har så startet som leder af Station Next hernede på Faaborg Midtfyn Kommune, og jeg også underviser gymnasielærer på gymnasiet som mediefagslærer, og skal også starte på VUC. Og det har været super spændende at starte hernede, fordi det virker som om, at der uddannelsesmæssigt har været et vakuum hernede. Altså man har simpelthen manglet. Og derfor har det også været super spændende, at der er så mange ude i byen, der har ringet og sagt, at er I gang og kunne I sende nogle elever, eller låne os nogle udstyr, eller kunne I ikke komme og få noget undervisning, eller kunne I ikke hjælpe os? Og i starten har det været sådan lidt sørgeligt nogle gange, fordi at, ja, der havde jeg ikke noget udstyr, og jeg havde måske ikke nogle elever, der var helt klart, men nu tror jeg, vi er ved at være der. Og det... hvor mange elever har du da? Jamen jeg har haft, som jeg plejer at sige, jeg har haft 28 i hånden her på Station Next, og jeg har haft 20 gymnasieelever, og her til efter sommerferien, der starter der 40 nye gymnasieelever plus VUC også, så der begynder vi pludselig at blive mange. Og derfor håber jeg også, at vi sådan kan hjælpe folk ude i byen, hvis det er, at de gerne vil have nogen sendt ned, som måske vil redigere lidt for dem, eller optage en musical eller sådan nogle ting. Det bliver lidt spændende at se, hvad det kan udvikle sig til. Så de skal være mediearbejdere alle sammen? Nej, jeg tror ikke, altså man kan ikke, jeg tror ikke, det er mediearbejdere, vi uddanner dem til. Jeg tror mere, at vi skal være synlige. Altså medieundervisningen heroppe, enten det Station Next, VUC eller gymnasiet, så skal vi være synlige, sådan at vi er ude at lave noget. Vi vil gerne vise folk ude i byen, hvad vi kan herop, og hjælpe så vidt det er muligt, kan man sige. Og på den måde også både stå til rådighed med udstyr, men også folk, der kan udnytte udstyr og ved, hvordan man bruger det. Men der må vel også være en forskel på den undervisning, der du skal give i gymnasiet, og så den, man har på Station Next. Ja, og det er super spændende ved at være ansat begge steder, for det er nemlig to vidt forskellige ting. I sidste ende ender produktet med det samme, men gymnasiet er selvfølgelig stadigvæk et boligt fag. Altså der har vi teaterhistorie, vi har filmhistorie og tv-historie, og en stor analysedel og dokumentar, sådan nogle ting, som vi ikke berører ret meget på Station Next, hvor det er meget mere det praktiske, at vi lægger vægt på. Og derfor plejer jeg jo også at se, om jeg ikke kan score elever, både det ene og det andet sted. Altså spørger min gymnasieelever, skulle du ikke med på Station Next, for så kan vi få lavet noget mere praktisk produktion og omvendt, så jeg gør jo lidt reklame for mig selv og, ja, og fagene på tværs, kan man sige. Og Station Next, det er så mest drenge, fordi det sådan er praktisk? Nej, der er faktisk også mange piger, ikke? Og jeg tror også, at hvis man spørger det professionelle, så er der jo rigtig mange producer-piger derude, eller og location managers og sådan alle de andre ting. Og jeg har faktisk også super gode piger, der gerne vil være noget med fotograf og sådan nogle ting. Så det er meget spændende. Nej, man skal ikke være bange for at komme, hvis man er pige i hvert fald. Og sådan et videohold, der må jo være flere, der må jo være en 3-4-5 personer mindst. Nej, vi laver faktisk det, der hedder funktionsfilm på Station Next, hvor vi sammen laver en film. Meningen er, at til at begynde med, der har jeg i hvert fald tænkt fremover, der skal vi lave nogle mindre hold, men til sidst laver man afgangsfilm sammen. Og det vil sige, at man får dækket alle funktionerne. Det vil sige, at der er både en producer, en location manager, stillefotograf, PR-medarbejder, catering og casting er der også. For uden fotografen, lysmanden, lydmanden, deres assistenter, instruktøren, manuskriptforfatteren, klapperen osv. Så der er funktioner nok at tage sig af. Og bliver vi rigtig mange på Station Next hold, helt op til 20 mand, så bliver der også lavet en bagom filmproduktionen, hvor der bliver afsat et 4-5 mands hold til at tage sig af den del, så vi kan lave en rigtig god bagom produktion. Så I skal også kunne føde Film Fyn? Det er jeg helt sikker på, at meningen er også, at Film Fyn håber på, at der bliver så meget hernede, sådan at man kan beholde nogen af det. Selvfølgelig vil man på filmskolen, så bliver man nødt til at tage til København, men man kunne da håbe på, at der var nogen, der havde lyst til at vende tilbage til egnen og måske undervise på Station Next om nogle år eller senere. Men derved er der jo også en masse andre mere, men film er jo ikke kun filmskolen, der er jo en masse AV-assistenter, og der tager sig af alle mulige ting. Også, vi har dog trods alt stadigvæk TV2 i Odense, og der kommer jo også mere og mere lokal TV med fibernet og så videre, og podcasts og ting, nyhedsudsendelser, man kan se på nettet. Så der kunne være rigtig mange og rigtig meget arbejde, som vi så godt kunne lægge på Sydfyn eller på Fyn og sende deres ting til København osv. Så på den måde kunne man håbe på, at der var mere, der arbejdede hjemme i filmbranchen.